tror lige, vi får smidt dette stykke kunstværk på Spotify. Nu! Haha, god stil. Ville have gjort det samme. Sætter du den på Spotify? Fucking god sang! Kommer den på Spotify! Katten findes på Spotify! Mor, jeg låner lige din computer! Nå! Hvornår kommer den på Spotify, hjerte, hjerte? Jamen altså, wait no more. Altså, Spotify, der er altså hovedpigen der, så det er bare lækkert. Den kan streames på Spotify. Og det skal I bare tage og gøre. Ind under Guldennis hovedpigen, Spotify, emoji, whatever. Det synes jeg bare, I skal tage og gøre. Hvis den så får nok streaming og alt det der på Spotify der, så kan det jo godt være, der kom nogle sange, fremtidige sange eller gamle sange. Så det kunne bare være fedt, hvis I bare streamede den, for det er jo ikke, altså, som man kan sige, altså, nu på Spotify, det er jo ikke gratis, så altså, den skal først have en masse afspilninger, så man kan sige, altså, at det kan lade sig gøre, at de andre også kan komme på. Så synes bare, I skulle tage og gøre det, altså. Håber, I kunne lide min lille vets her. Lille video her på tuben. Så Spotify, stream løs. Altså, så må I bare have det pis fedt, til vi ses igen. Hej hej. Yeah. Tjuno!